Jones, det er Kom Kine her, sammen med Sia og den mandige L og Værsinger. Yeah! Velkommen. Yeah! Velkommen, dudes, tilbage til Ark Survival Evolved Aberration. Ja, præcis, man. Sprit nyt. Ja, jeg ved ikke, skal vi starte med lige at fortælle ganske kort sådan, hvad udvidelsen handler om, af hvad vi ved, fordi vi ved jo i ærligt talt ikke særlig meget endnu. Jeg vil gerne vide det. Altså, jeg ved ikke. Hvem kan fortælle mig noget? Altså, jeg tænker, det eneste, vi ved, det er jo, at den har været udskudt i, jeg ved ikke, hvor lang tid. Åh oh, ja, det var det, ja. Nu er den her i hvert fald. Nu er den her. Men hvad er det for et mystisk sted, vi er? Arken er gået i stykker, Værsinger. Arken er gået i stykker, så der er ikke nogen atmosfære på arken, så man har været nødt til at flytte ned under jorden. Og det betyder også, at de dinoer er her. Der er nogle nye dinoer, og de almindelige dinoer, de er sådan forandret af radioaktivitet. Er det ikke fedt? Så det er derfor, den her ser så dum ud? Hvorfor har I de der dumme masker på? Hvor har I dem fra? Det er en skin, du kan tage på dit hoved. Hvor har I det fra? Det er skin. Du har også pass. Skin på, Kom Du King. Har også sådan nogle skin. Yeah. Du har mega stort skin på. Du, din mand ser mega dum ud, altså. Nu stopper jeg. Det er en stort skin. Jeg har et hatteskin. Har du ikke sådan en dum dyrehat? Her. Primitive bulldog. Du får den der, Kom King. Du får det der. Sådan. Aberrant helmet. Giv mig. Jamen, jeg har min kopperhat. Ej, du har en kopperhat på. Skal vi, hvor den der? Sådan. Sådan, ser vi ikke. Sådan. Oh, yeah, baby. Men altså, vi har jo spillet lige 10 minutter, mens vi alle sammen ventede på Værsinger. Og det, vi kan konstatere, er, at det er svært at finde noget at drikke. Ja. Men vi har fundet den her sø hernede. Som er fyldt med farlige dyr. Ja, det er det også. Der er noget derovre, det er noget. Men vi kan ikke rigtig finde ud af at komme ned til den, så jeg tænker, skal vi ikke starte med, at vi alle sammen hopper ned i vandet, og så ser vi på det, når vi er der. Ses! Okay. Jeg kan bare sige Geronimo. Jeg aner ikke, om det er en god idé. Jeg aner ikke, om der er piratfisk, eller hvad der er. Der er i hvert fald nogle store fisk. Svøm, for fanden. Havet er dejligt blåt. Havet er svøm. Det ryger lidt herovre. Er det en varm kilde, eller er det bare Værsinger, der giver den gas herovre? Jeg fryser i hvert fald ikke. Der er et alfa, der er et eller andet alfa, eller et eller andet, der ligner noget. Hvad så er derovre? Der er en spinut, der i hvert fald har fået tæv. Lad os komme væk. Den kommer nu. Den er så klar til, vi tager den. Ej, det... Åh nej. Første episode. Tæv en spinu. Der er en dodo her. Men det første skridt må ligesom være, at vi skal bygge os en eller anden form på starterbase. Nej, det første skridt er at tæve dodoen. Sådan, vi fik den! Tak for det. Hvad er det, der er? Der er noget, I er gode til, så er det det. Kan man få thatch af dem her? Er nogen, der har fået thatch nu? Ja, hvis du slår på svampe, der er nogle svampe, du kan slå på, så får du fatch, og så et eller andet svampe-wood. Svampe-wood er det? Er jeg den eneste under dem over? Hvad fanden det der? Er det skorpioner, der? Jeg ved. Det ligner, men hvad er det der lille der? Vent. Det er gas. Bare roligt, det er gas. Det er helt okay, man kan godt gå hen til det. Jeg ved ikke, om man kan hoppe over det. Prøv at se den der lyserøde pøl der. Det er en gasbold, den har jeg lige tænkt. Nej. Okay. Væk fra det, væk fra det. I må ikke være derhenne for længe, så kan jeg være åbne i gas lige nu, lyder som om. Hold da. God start. Okay, jeg er ved at dø. Jeg er næsten død. Jeg er også ved at dø. Jeg brækkede benet også, ser det ud til. Det gør jeg altså også, er det. Det er hvad der sker. Sige, skaff os lige noget mad her. Og der kæft, smadrer du den der med din knytnæve? Ja, sådan er jeg ved buff. Har du ikke noget? Siger du ikke er buff? Det sagde jeg ikke noget om. Jeg hentede bare måske bare lige. Min mand er trænet, og det er for jeres skyld, for I kan overleve. Hvor kan vi få flash fra? Det sagde vi lige før. Vi har lige gennemgået det. Altså, du har... Han har lige sagt, hvor man kunne få flash. Slå på cirk. Ja, også det. Men de her svampe herover. Nu må du lige... Altså, det der gas, det støtter til hovedet, altså. Hold da lige op, mand. Ja. Det er skønt. Hvad havde du regnet med? Bunket wood. Nej. Det får man altså en del af. Jeg det her, de her svampe her. Nu er jeg også en combat. Ja, du gør noget forkert der. Det er 100p. Det er mere altid sagt. Det er wood ting nu. Thatch. Kan jeg slå det her? Hvordan peso? Så fik jeg thatch. Sådan der. Der er spike, okay. Det skal jeg lige. Hvor skal vi bygge hen, drenge? Hvor skal vi bygge, og hvor skal vi bo? Det var de store svampe. Jamen, jeg tænker bare, at vi skal bo her et eller andet sted. Sådan, mm-hmm. Så vi er tæt ved vand, ikke?
Det lyder som en god idé at bo et eller andet sted i hvert fald. Ja, ja. Det er min plan. Ja. Det har været fantastisk idé. Men ser det ikke ud som om, der er flat, hvis man kommer lidt højere? Hvorfor går du så langsomt? Fordi jeg slæver rundt på din mor. Ja, okay. Det er fordi, jeg er fyldt af svampetræ. Det er i overkanten, men okay. Nå. Prøv lige at... Det må man... Så ild. Du er så voldelig. Det er helt vildt. Jamen, har du ikke set, hvor trænet jeg er? Den her krop, altså, den holder ikke sig selv ved lige. Altså, man skal flække løs for at holde det ved lige. Hvis der er noget, den gør, så har det holdt sig selv ved lige. Jeg vil bare lige sige, det der med at gå længere op her, glem det. Jeg får kun svampetræ. Må I gå hen? Glem det. Kom, King, gå deroppe. Alene. Du går bare der. Jeg kiggede væk et øjeblik, og så er I væk. Åh, deroppe af. Okay. Men skal vi så ikke bare bygge hernede ved vandet, lige hernede? Jeg ved godt, der var en spejl nu. Og der er også den der alfa derovre. Men... Hvad er det, der lyser der? Alfa? Var der en alfa? Jeg ved ikke, om det var noget, der lignede en alfa, ja. Det er hunden, HDP. Åh, det er en alfa-hund. Den lyser, og den ser ikke sød ud. Hvad fanden er det? Jeg ved det ikke. Der er også en kardo herovre. Fedt. Godt sted. Der er en eller anden plante, der folder sig sammen derovre. Ja, det ser mærkeligt ud. Ja. Nå, hvordan, mand. Vi skal op til overfladen, drenge. Der er krokoer dernede. Ej, nu holder I. Ej, der er også en hule dernede for enden, man kan gå ind i. Skal vi altså ikke have. Vi skal bo i hulen. Vi er jo hulebrødrene. Ja, er det rigtigt? Nå, vi har ikke sagt, hvad vi hedder. Vi er hulebrødrene. Ja. Det er rigtig dejligt. Det er meget godt. Fordi vi bor i et hul. Jeg synes, vi skulle have hulebrødrene, men det ville de andre ikke. Nej. De ville kun hedde hulebrødrene. Så det hedder... Jeg får metal af at ødelægge det. Nej, det virker ikke. Kom nu. Hvorfor røg min dodo ind i stenen? Jeg skal have den der dodo. Så det er her, vi slår os ned. Lige her ved der thatch. Hvor er han? Er I gået end mig, eller hvad? Nej. Skorpion! Hvor kom gen? Åh nej, hvad er det der? Det der mest tøsede skrig, jeg har hørt. Ej, hvad er en bro, Brad? Jeg kommer lige ned til jer, jeg har en ven med. Ej, det har du ikke. Seriøst, har I set det med før? En roll rat? Hej, siger jeg. Godt at se dig. Ja, en roll rat, det er de der nye rotter, der er kommet. Den lyder ikke rar. Det er jo cirk. Mhm. Hallo? Nej, hallo, den der skorpion. Nej, Sirk! Sirk, du er sådan hernede, Sirk. Hvad sker der? Byg en væg. Så jeg bare bygget et hus uden mig. Det er sat. Jeg skal også lige bygge noget hus. Det var det. Nej. Byg nogle væg. Nej, nu har jeg bygget de andre her. Så indlærer jeg dem sådan. Vi skal bruge Kaito. Åh, Kano. Nej. Sirk er syge på det. Jeg vil gerne lige have i flækker den der... Kano der, mens jeg lige bygger ting. Fuck, hvad er det? Nej. Hold det væk fra os. Det skal ikke. Nej. En Ravager? Godt sted tilbage, vil jeg sige. Ja, jeg går lige herover. Jeg har ikke lyst til at dø. Jeg siger det bare. Jeg har super lyst til... jeg vil lige få det hovedet der træbær, så altså, man ved, at man er fucked, hvis Sirk siger, hvad er det? Hvor skal vi bygge den base? Jeg ved ikke, om det der sted i Værsing har fundet super godt. Der var nogen, der satte nogle fundamenter ned. Nej. Ja. Okay. Jeg mangler lidt thatch, så kan jeg lave en seng, så kan du spawne ned. Kom med hen, så er thatch. Fedt. Jeg sover. Jeg tager lige en lur dig. Jeg tager lige en lur. Skal ikke tænke på. Hvor er det, du sover? Oh god. Det bliver en katastrofe der. Okay, jeg prøver lige at spise de her svampe. Okay, god idé. Hvordan kan du nogensinde tro, at løsningen er at spise nogle svampe? Det virkede, der skete ikke noget i hvert fald. Har det altid været. Så jeg går lige over og placerer en seng, så kan du jo spawn herovre, Sik. Fedt. Der er en rotte her. Hej, farvel. Den skal vi også have. God dag, farvel, rotte min. Men nu kan det godt være, at jeg spørger dumt, men jeg så, der var sådan en, hvad den hedder? Sådan en, et sted, der hedder Fertile Lake. Det kunne måske være, at der var sådan en... Det var dumt, ja. Hvad er du for en? Ja, Fertile Lake, det lyder ikke ligefrem godt, i hvert fald. Lad mig sige det sådan. Nej, det kunne... vi kunne finde på at hygge. Altså, det kunne så måske være, at der var sådan lidt vand der, drenge. Tænker jeg. Måske lidt mere venligt. Jamen, du... Venligt Fertile Lake? Så vender tilbage. Hvis du lige undersøger dig og vender tilbage, så kunne det være fedt. Skal jeg undersøge det? Jeg lægger lige noget træ herinde. Okay, det gør jeg lige. Jeg går lige over døren herovre. Altså, Fertile Lake. Det er jo den sikre død værsinger, han er nøgen. Altså, kan ikke... Det ligger jo i navnet, altså. Jeg er ikke løgn. Jeg har tøj på, som er med skin på. Der er sådan en krabbelignende ting her. Fy for en ad. Sådan. Den flækker lige sådan en spinde.
Hej. Nej. Nej, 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 nej. Nej. Jeg kan også lige sådan en... Er du nede ved Fertile Lake nu, eller? Nej, ikke lige nu. Nu venter jeg lige på at se, om den her krab her, om den kan finde på at fange mig. Det kan den nok godt. Ja, det... Hej. Så er der jordskæld, når der er jordskæld, så kommer ressourcer ned fra himlen. Går fuldstændig i panik, mand. Så skal vi lige samle dem op her, så er der gode ressourcer. I panik, Kom King. Der er aldrig nogen, der er gået Kom King. Okay, panik. Vi går bare i opmærksomhed. Ja. Vi er lidt ekstra ops. Det vil jeg måske gerne medgive, det er vi er lidt mere ops. Jeg ser ikke, der var nogen hunde, der kommer hen til dig nu. Der er en kasse herovre. Der er der ikke nogen hunde. Hvad tænker jeg? Prøv at se, om du lige kan få Cirx lige derovre. Der. Altså, Fertile Lake, det ser faktisk lækkert ud, drenge. Jeg er gang med at samle ting op. Skal vi så tage til Fertile Lake? Det ser faktisk... Okay, der er... Der er sådan første ekspedition. Der er faktisk en spino herovre, men fair nok. Altså. Så skal vi lige mødes nede ved huset, og så gøre klar til... Hvor langt væk er det, Cirk? Hvor langt væk er det herfra? Det er et godt stykke væk derfra. Kan vi så ikke sige, at vi lige klipper, og så er vi tilbage, når vi er ved Fertile Lake? Jo. Jo. Hej. Skal vi lige sammen nogle af de her ting op? Og vi er tilbage igen. Ved Fertile... Var det Fertile Lake, du kaldte den, Cirk? Ja, Fertile Lake. Lige præcis. Vi er tilbage igen ved Frodesø. Er det en spino, der er ude i den sø der? Hvad er det for et sted, du har? Det er her, vi skal bygge basen. Det er jo mig. Cirk. Ja, der er flot. Der er super pænt. Ja. Og lige om lidt, så bliver der malet med vores blod på jorden. Ej, så vi er fra Værsing og sætter en spino der, så er jeg sikker på. Hvad spiser de der myg? Til synes er det mit blod, synes jeg, hver eneste... Batterier, tror jeg. Hvad? Batterier? Ej, jeg tror, det er jo de der lysende myg, der I tænkte på. De der glowbox der. Ja, ja, det er præcis. Kan vi lige se, hvad den her spino er? Den er level 32. Kan vi lige have tæm den ind. Et sted at være? Jeg tæmmer den med... Put a battery inventory. Hvor får man batterier fra? Det skal du lave. Har du ikke lavet batterier nu? Vi andre har batterier virkelig længe, jo. Ja, det er... Hvorfor batteri? Det starter vi jo med, altså. Du skal være level 71, Kom King. Kom nu ind i kampen. Okay, slap af. Okay, så hvor sætter vi basen? Jeg ved ikke lige, hvor I er henne nu. Altså, hulebrødrene er... Vi har bestemt, at vi skal være her ved hulen, jo. Ikke? Hvad er det for en hule? Hvor er hulen? Ja, hulen er herovre. Det er ikke en hule, El. Vi er lidt stort set lige der, hvor vi... Hvor det var, vi startede lige før. Det er en hule, når jeg er færdig med den her. Jeg siger det bare. Ja, herovre ved de her grønne... Okay. Ja. Der er væk. Jeg laver min egen base her, der. Ses. Rigtig god idé, det her. Slut. Ej, det er godt, det her. Er du Kom King? Hvorfor vil du ikke være med i hulebrødrene? Jeg ved ikke, hvor I er henne. Du har bevidst gået væk fra os. Hvordan kan du blive væk allerede? Jeg er lige der, hvor jeg kom hen. hvor er I i forhold til alle de der raptor? Modsat side. Modsat side. Med, Kom King, nu må du altså lige følge lidt med. Altså jeg vil sige, der ligner sådan en stor port. Stor gateway. Stor port? Er I nede ved vandet? Er I gået tilbage til starten, eller hvad? Nej. Jeg har slet ikke flyttet mig. Nej, det er jo ikke rigtigt. Hvis du ikke har flyttet, så vil du være ved siden af os, jo. Mm. Nej. Ja, det vil jeg også sige. Jeg ved ikke, hvor I er gået hen. Vi er nede ved alle parasauren og spinoen. Vi gik ned til søen. Vi er nede i basen, Kom King. Kom nu her. Nu er jeg med. Vi er nede ned til søen. Drikke. Nå, så I flyttede jer. Okay. Nej, så er jeg med. Overhovedet ikke. Så er jeg med. Nå. Kom King er langsom. Hvad skete der? Ja, det var fordi, du placerede den lige der, hvor jeg tænkte mig at placere, ikke? Det var nok det. Okay. Nu skal vi have en stort hus her. Jeg lader være med at placere noget nu, det er aldrig godt. Jeg placerer den her kiste. Tag den der, mand! Tag den der! Sådan. Det Kom King, hvad har du nu gang i? Hvem har pisset den der parasauer i? Det er jeg måske. Du tæver bare løs på dyrene, mand! Ja. Jeg skulle lige have noget. Han er fløjtende ligeglad, den kære Kom King. Fuldstændig. Sådan. De skal bare dø. Alt skal dø. Ja. Dø til Kom King. Ja. Sådan der. Ja, jeg ved ikke. Sådan, mand. Så kan vi tage dem løs. Ja. Død over, Kom King. Det er også lige voldsomt nok. Har I set de der grønne krystaller her? Ja. Det har vi været over, Kom King. Vi har været hen og knup med jer og alt muligt. Vi har, hvad gør det? Nu har vi fået krystallenergi på os og sådan noget. I er sten. Jeg vil lige over sige,
Jeg er blevet bedste venner med dem. En af dem, den hedder Henrik. Med krystallerne? Nej. Hvordan blev du bedste venner med krystallerne? Det er noget mærkeligt noget. Har du tæmmet krystal allerede? Ja. Er det et passivt tæm eller hvad? Vil I se? Raptor. Ja, lad os lige se. Er der ikke nogen raptor? Ingen raptor, ingen hunde, ingenting. Se her, det er min, min krystalven, han ligger lige der. Så inde i en kasse. Green Gem. Ja. Jeg ser bare den der raptor der. Jamen, dem har vi andre også kun 9 af, eller noget. Jeg har været 36, så... Er det... Næ? Tillykke med den, den er god nu. Tillykke med det. Ja. Flot. Tak. Flot. Har vi lavet en seng eller noget nu? Nej, den ene seng, jeg lavede sidst, den var ikke god. Lige pludselig var basen ikke god nok. Den var ikke fin nok. Det var meget fertile legs lige pludselig jo. Jeg havde lige vundet spillet, og så får jeg at vide, at jeg har spist mutter. Hvad er det, der kommer? Hvad er det, der kommer? Åh, det er bare en... Det er den der raptor. Parasol. Hvorfor løber den så stærkt? Pas. Lidt den er bange for eller andet. Fertile legs, den skal formere sig. Det er altid sagt. Ej, en glowstick. Den søge der, mand. Prøv lige, nu skal I se her. Hallo, hvad laver den? Nu skal I lige se her. Ej, jeg kom til at ramme den, tror jeg. Hvad fanden har den til at lave? Hør så, prøv lige at slappe af. 2 sekunder. Sådan er det her. Så er vi nu til at finde et nyt sted at bo. Du har ødelagt det værre, tænker. Det kan vi ikke bo her. Hør så, prøv lige at slappe af. 2 sekunder. Ha, boys. Nu skal I bare se her. Hvad har du lavet? Nej. Hvad? Hvad er det, Sirk? Ja, laver sådan en lille ny ting, vi skal bruge. En ny ting, vi skal bruge? Ja, det er en seng. Jeg kommer. Jeg vil se en ny ting. Det er sindssygt farlig pind, han har lavet den der. Hvis du tænder for den, ikke? Så kommer der sådan en duft, som tiltrækker alle dinoer. Jeg har lavet en glowstick. Åh, baby. Nå, det var lidt bedre, end det jeg skød på, du har lavet. Ja. Åh. Og jeg kaster den i stedet for. Der er flere i det. Ja. Nu kan jeg se på hver sikker. Hey, hallo. Den sidder fast her. Få den lige af. Få den af. Den tager den af, mand. Hvor skal jeg hver sikker? Nu skal jeg hjælpe dig. Få den lige af. Værsgo her. Au! Kom den af. Kom den af. Au, nej. Nej, stop. Okay. Stop, jeg skal ikke. Det lyder som et hver sikker problem. Jeg vil bare tage den af. Jeg har fået horn nu. Jeg er blevet ny dino. Jeg prøvede at hjælpe dig. Jeg gider ikke være med i hulbrødrene mere. Hulbrødrene? Nej, er det hulbrødrene? Hulbrødrene, det er for videre. Ja, det er ikke altid ikke hjemme for nu. Jeg vil tæmme noget. Jeg vil tæmme noget. Ja, jeg vil tæmme. Det er ikke noget nyt. Ja, tæmme en raptor. Jeg tror, jeg kommer til at vende de her døre forkert. Jeg tæmmer en raptor. Kan vi vide, om du dør de under vand? Du dør til den raptor, jeg siger det bare. Jeg har aldrig død til. Jeg har aldrig været død i ark. Til du under vand. Du har aldrig været død i ark, siger du? Nix. Interessant. Nix. Største løgn ever. Det er det næste, du aldrig har løjet, mand. Det har heller ikke. Det har jeg ikke. Der er noget, jeg ikke har, så har det været død i ark. Jeg troede, at regel nummer 1 i hulbrødren, det var ærlighed, men det er det åbenbart ikke. No. I hulbrødren. Ærlighed før kærlighed. Ja, hulbrødren, det er det, jeg mener. Hulebrødrene er... Den ej, hvor irriterende. Er der ikke nogen, der kan tage den her af mig? Hvem er det, der er gået i et eller andet blot ting her? Hvem er det, der sådan fucker lidt op herovre? Er det dig, Kom King? Lyser ved siden af hovedet på mig hele tiden. Det er død irriterende. Ej, det vinder du til. Det bliver jeg jo glad for. Det vil du elske, det der. Det er i mangel på dæmmer. Godt. Ja, rib dæmmer 2K18. 17. Ja, 17. Jeg har tæmmet noget. Ja, det har vi fundet ud af. Ej, de lader altså ikke fange fisk, Kom King. Jeg har tæmmet pulle. Han har tæmmet en dæmmer, pulle. Har han. Jeg har tæmmet pulle. Den er mega fed. Det er en dæmmer. Det er vi andre har haft i 100 år. Så hulbrødrene har et dyr, der nu hedder pulle? Jeg har et dyr, der hedder pulle. Jeg ved ikke, hvad du har. Du har ikke noget dyr, der hedder pulle. Jeg har et dyr, der hedder pulle. Kom her, Kom King. Nej, jeg har fået en trike. Du får sådan en glowstick på dig, kan du? Jeg vil have en trike. Se den her ned, Sirk. Sirk, hvor ser den her ned? Jeg kommer. Ej, hvad sker der herovre? Jeg hallucinerer helt vildt nu. Ja, det er fordi, du røg i de der svampe. Nej, er jeg gået i vandet, eller hvad? Er jeg i vandet, dreng? Hvad er det for en dino, det der ned? Er jeg i vandet? Jeg drukner lige nu. Jeg ved ikke, hvor det er. Det er en stegoen, det der. Nej, det er til højre for stegoen, der. Nå, det er den der rotte, der. Åh, den kan grave sig ned i jorden! Hey, what? Jeg går lige over og siger hej.
Den skal vi tæmme. Åh oh, nej, den er sikkert totalt ond. Hej El. Åh, oh, El. El, hvad laver du dernede? Jeg skal tæmme den der. Jeg vil sige hej. Åh oh, nej, du kommer lige. Hvad gjorde du? Hvorfor har du sagt til mig, at jeg kan spise mig? Jeg vidste ikke, du var dernede. Nå, der kommer lige sådan en glowstick på. Kan du så ikke lige se, hvad level den er for far her? Jo, 16 og 12. Perfekt level. Sådan, mand. Perfekt level at tæmme. Nå ja, det har vi heller ikke sagt, men de kan blive level 120 på serveren, tror vi. Vi er faktisk ikke helt sikre. Ja, eller 150. Den her rådning herovre, den er level 36. Ja, ikke 150, det kan de ikke blive. Nå, så 120. Ja, hvis de skal blive 150, så skal det kunne divideres med 5. Men der er det der matematik, det er skide godt. Ja, ja, det er, det er rigtig fint. Det er konge. Kom det tilbage, Stikko. Finder Kom Kino ud af. Kom Kino? Ja. Kom her, Stikko. Jeg skal bruge noget height for at lave sådan en. Jeg tæmmer bare stikker helt vildt lidt. Jeg laver en stikkerfarm, så kan vi tæmme Archie, ja. Og der er en zebra! Kom med, stikker. Skal du ikke spille farm? Nej, du må ikke blive bange, zebra. Du skal ikke løbe ned til rotten. Lad være med at løbe til rotten. Åh, det kunne være fedt at tæmme den der zebra, der. Jamen, den løber ned til rotten. Den dør lige om lidt. Det var kæmpe fjols, den der. Bare rolig. Jeg redder dig. Jeg offrer mig. Her, rotten. Jeg ved ikke, om jeg får den der stikker. Rotte, hvis du kommer herover, så viser jeg dig over til en lille ret, jeg kalder Kong Keen. Kong Keen? Åh, oh, den er mega klog, den her zebra. Den gemmer... Nej, den er klog. Stryg det. Stryg det. Chok, jeg fik. Og de vinder nu. De vinder. Hvad laver V-Man? Det er lang tid siden, vi har hørt noget fra Værtsøg. Er han røget af? Rip. Hvor er Værtsøg af? Jeg er i gang med at bygge med huset. Bare taget på eventyr uden mig. Nej, det er vi. Men Kong Keen, det er helt... Nej, Værsinger, det er helt vildt herovre. Jeg har fundet en zebra og en rotte, der er venner. Hvem skulle tage det? Jeg slider og slæber herhjemme. Eller den overhovedet aktivt, den der sten-ting der. Jeg ved det ikke, men jeg går lige over. Zebraen kommer hen til mig, og så giver jeg den et bær. Så er vi venner. Jeg gør det. Bros for life. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde fortæller det her. Nej, lad nu være at blive bange. Okay, jeg går bag. Gå nu ned. Jeg tror, den gik ned der. Gjorde den ikke. Hånd, Svane Stego. Kom nu, en dum Stego. Vi skal bruge dig til ting. Åh, ja. Oh, kan jeg komme af med den der glowstick? Nix. Ej, kom nu her, zebra. Vi skal være venner. Du skal ikke gå derud. Der er alle mulige onde ting derude. Du har den der glowstick på for evigt, du. Hvorfor kommer de over til mig? Jeg har ikke gjort noget. El, kan du ikke lige have dem herovre? Ja, El. Sig lige... Jeg har snart ikke flere sten til. Hvordan lyder man sådan en stikogodbid? Stikogodbid herovre. Dumme stegosaurus, og det var helt vildt. Hvad laver I? Det er maskiner. Du skal bare sige hapsesnapser. Ah, hej, Raptor! Der er en Raptor! Løb! Løb! Kaukin er død! Hvorfor tager I den herned? Okay, hej! Jeg er stukket af. Du skulle ikke dræbe mig. Altså, bare for I. Hvis der er noget, der er æg, så er det død. Hvis der er noget, der kommer. Oh, thank god. Der forsvandt den der. Ej, den her... Hej! Jeg dør nok af nogle fine stikord. Ja, farvel, hej! Hej! Jeg løb ind i de der åndssvage svampe. Det dør jeg af nu. Nej. Jeg var på lav liv i forvejen. Nej. Jeg synes, det var en virkelig god beslutning at tage herover. Det må jeg sige, dreng. Det var rigtig godt. Kan du huske det der med, at du havde et dyr, der hed Pulle, og jeg ikke havde det? Har du taget mit dyr? Jeg har et dyr, der hedder Pulle, og det har du ikke. Nej, jeg spawnede nede ved den gamle base. Nej, kom Kien, du skal ikke spawne i sengen, for fanden. Hej med jer. Skal vi se lige... Åh, sådan. Nu er jeg død igen. Kom Kien, død af Ravager. Shirk, gå væk, base. Gå væk! Shirk. Hej! Ja, jeg løber. Hej, El. Jeg går en modsatte vej. Ja, tak. Fertile leg. Vi skal på hide, før vi er, vi kan lave. Okay, der var kommet en Raptor mere der. Hej. God start. Ja, jeg skriver til dem, der har lavet ark. Jeg vil have penge tilbage. Jeg bliver stillet ikke død af Raptor. Det var jeg godt, jeg lov at sige. Et stykke med Raptor. Ej, nu æder de... Jeg har sat Pulle i huset for sikkerheds skyld. De æder vores stego nu. Kom, Kien. Ja. Har du fået den ned? Nej, men de æder stegoen. Nå, ja. Og nu... De skal også have det der spise. Oh, der... Hvorfor? Jeg har fundet noget sejt her, men jeg tør ikke gå over for det, der er dyr. Jeg er ikke fan af det. Der døde zebraen. Hej. Nej. Ej. Jeg gider ikke spille det her spil mere. Når zebraen dør, så er det slut. Der kom lige en raptor mere der. Hej. Et stykke med raptor. Er der jeg kan bare finde jer nu. Ja, jeg er spawnet et eller andet sted. Nej. Rot, tag de der raptor der. Abort. Bor du et eller andet sted? Ja, jeg er spawnet et eller andet sted. Hvad, skal vi lige tage et øjeblik, hvor vi regrupperer, eller hvad? Ja, hvor var det, hvor...
Ja, okay, du har fundet basen, så nu er du klar til at køre, eller hvad? Så, ja, ja. Lad os bare få... Lad os bare lige sige, vi er tilbage lige om lidt, så. Når vi lige har fået styr på the stuff. Yep. Ja. Okay, vi er tilbage igen. Jeg har lige spist svampe. Oh my god. Nu falder det hele sammen. Og vi har store problemer. Vores base er blevet fuldstændig smadret af sådan nogle hunde. Men de er væk nu. Og vi har tæmmet lidt dyr. Der er en skorpion, og vi er ved at tæmme en raptor. Dreng, der sidder en, en ravager fast herovre bag træet. Kan vi få hævn? Kan vi få hævn? Jeg skyder på den nu. Hvor er jeg over bag træet? Jeg skyder på den nu. Det er lige herovre. Ja, okay, så det er lige her. Jeg kommer. Hvor er jeg lige her? Nå, jeg kan se, der er noget, der så damage. Jeg løber det her. Oh god, hvis den slipper fri, den der, ikke også, eller? Ja, så er alle dine teams døde. Så er det altså slut med os. Jeg har brugt en time eller sådan noget på at tømme track, og det er ikke lykkedes mig andet end at slå dem ihjel. Og Pulle døde også. Tak for Pulle. Altså, det er jo nøjagtigt. Altså, det er jo nøjagtigt, som at være tilbage i skovens døds, det her. Eller, hvem smider spyd? Vi vil gerne tæmme. Nej, hvem smider spyd? Jeg glemte, at I tager tæmme. Nej. Nu dør den. Nej, vi vil. Og så de hop, den lavede der. Ja. Nu tror jeg tror, den dør. Ja, nu dør den. Det var ikke min skyld. Okay. God spyd. Det var ikke min skyld. God spyd, vi, man. Ah, okay. Ja. Det er det bedste spyd. Det er det, der er problemet. Jeg laver så god spyd. Jeg fik noget pels. Øj, det er godt. Hvor meget fik du? 27. Nej. Alright. Jeg kommer tilbage til basen nu med en skorpion og en rabi. Nice. Nu er der til wood med os. Ja, det har vi masser af. Det kan jeg tro. Hvorfor er der så mange sten her, man ikke kan samle op? Det er da døde irriterende. Ja. Du kan da bare samle den op. Du kan da bare tage de der sten der, hvis du vil have. Skal ikke lade være med at brokke dig så meget, Vime? Hvem stopper dig? Hvem stopper dig, Vime? Det gør ikke spillet. Jeg trykker E. Der sker ikke noget. Du skal da bare samle det nu op. Det er fordi, jeg havde slangebøtten. Jeg havde slangebøtten i hånden. Nå, nogle gange så er der også alle de fire, man skal trykke. Mm. Ja, jamen, det er faktisk stensikkert den. Altid den, faktisk. Ja, jeg trykker det snart, hvis jeg skal blive ved med at spille med dig. Sådan. Sådan. Ja. Okay, så du siger, vi mangler tre endnu? Vi mangler wood, ja. Til noget af det der... Der er noget over i kisten der. Der er ikke noget tilbage. Der er ikke nogen kiste. Men jeg har samlet sådan de vigtigste ting op, der var i kisten der, så det... Jeg sætter en ny kiste. Ja, det må du gerne. God start. Så kører jeg bag den. Ej, min seng er også væk. Ja, hele min værelse er væk. Alt var væk. Alt. Ja. Jeg er mega ked af det nu. Jeg er virkelig ked af det nu. Jeg siger det bare lige. Mm-hmm. Ja. Mm-hmm. God dag. Jeg havde lavet nogle bål og sådan noget. De er også væk. Vores bål er væk. Nej, det er næsten det værste. Min seng er væk. Det er jo... Det værste er de der bål, jeg har lavet væk. Min seng er væk. Hvad nu med de der bål, der hvem skal... Ej, men det er jo ligegyldigt med de både. De, ikke med de bål der. Vi skal have de der bål tilbage. Hashtag giver os bålene tilbage. Ja, bål tilbage. Hashtag den dumme mel har ødelagt Comkeens bål. Hallo. Nu, det begynder vi ikke på igen, det der. Var det ikke de dumme hunde? Hallo. Ej, vi kunne have haft en hund, hvis du ikke har fyret et spyd i hovedet på den. Jamen, det er fordi, min spyd er for gode. Jeg ved det ikke. Du har haft... For gode? Man dræber med spyd, man tæmmer ikke med spyd. Jeg tæmmer ikke. Hvornår har du nogensinde tæmmet noget? Jeg ville have hævn. Jeg troede, vi skulle have hævn. Det skulle vi ikke. Hvem sagde noget om hævn? Vi skulle have en buffer. Vi skulle have en buffer til at komme. Vi kunne tage hævn over hele serveren med den der hund. Det lykkedes. Hvem er det, jeg slår på? Hvordan? Du løb lige igennem svampene, ja. Ja, det er skidegodt. Svampe el. Alright, men planen lige nu er, at vi genopbygger basen, ikke også? Nu har vi lidt tames. Vi skal have lavet en try. Vi skal have sådan nogle arbejdsdyr. Vi har ikke nogen arbejdsdyr overhovedet endnu. Vi har ingenting. Hvordan er det, I har genopbygget basen? Det er jo helt galt. Der er jo ingen rumopdeling eller muligheder eller noget som helst. Det skal bare... Jeg tror ikke til at genopbygge den endnu. Prøv at se, Bersinger, vi har besluttet, at du skal bo herover. Hvad? Dumme svampe. Herover. De der svampe, der de er altså skrald. Jeg skal have kongeværelset, hvis jeg skal have noget. Kongeværelset, sagde du lige det? Ja. Fy for en skæfugl, siger jeg bare. Fy for en skæfugl, ja. Jeg lægger nogle ting i den der kiste nu der. Det er bare godt mokker. Okay. Ja. Er det ikke te, man transfer på? Nej, den er ej, der er ikke mere plads i den her år, altså. Hvem har fyldt den op? Det bygge en ny. Bygge en ny. Det kan jeg jo ikke. Jeg har jo ikke ressourcer. Så nu er jeg ved at finde hej til dig, så du kan få bygget dig en lille ny... Ej, det glæder mig mere meget til. En lille ny. En... Sådan. Sådan, tænk op også. For sat, mand. Hvad sker der altså noget? Har du sat en seng op, ser du det? Ja. Ej, det kører for hul på det, man er også sæt til, mand.
Hulebrødrene. Det var det, jeg sagde. Sagde jeg ikke det? Det siger jeg da. Det tror jeg altså ikke, det var. Okay. Sagde jeg ikke, sagde jeg ikke lige det? Alien har ret igen. Præcis. Kom Kina, hans beskidte tankegang. Der er ikke så meget wood her i nærheden. Nej, der er godt nok langt imellem det der wood der. Det er irriterende, mand. Fed base. Ja. Hvem synes, vi skulle gå på Tranquility Lake, mand? Hvor der ikke var noget wood, mand? Jeg siger bare, det var, hvor jeg byggede det første seng, ikke? Altså, der var rigtig meget træ derovre. Ej, I brokker jeg også hele tiden. Det er det, der ikke var, mand. Man skulle fandme tro, vi var gift, altså. Nu er jeg satan i mig, svampe igen herovre. Løb du kæmpe svampe igen, din lille. Jeg er på svampe igen. Kom King. Jeg får masser af fat af wood. Den dumme. Ja. Kom King, du må prøve her. Hvad du? Du ligner en eller anden farve i nisse, der prøver at slå mig ihjel. Hvad med skid over det hele andet? Klart. Nej. Fand noget, Kom King. Du skal lige passe på, når du gør det der. Du er sådan en total farve i nisse, altså. Hvad har jeg fundet, siger du? Jeg har fundet noget, jeg tror, du gerne vil til mig. Den højeste dino har fundet på serveren indtil videre. Okay. Men jeg har ikke haft held med at tæmme noget som helst indtil videre, end den der raptor. Det er en lysende dimmer. Level 116. Lysende dimmer. Hvorhen er den? Den er hernede i den der kløft, der hvor vi kæmpede mod raptorne og alt det der haløjse, hvor det var, vi var ved at tæmme stegor. Ja, okay. Mm. Jeg kommer. Kan vi tæmme den, tror du? Ja. Jeg har sådan den til dig. Jeg har sådan den til dig. Det kan være, jeg selv har dem. Hvad hedder hvad er de der? De hedder Aquatic, ja. Mushroom, yes. Ja, dem har jeg. Ja, good. Hvem er det, der taget? Hvem har lukket det rum af her? Okay. Værsinger, er dig? Det er vi. Jeg har ikke lukket nogen rum af. Jeg har begyndt at opdele nogle rum, så man lige... Du har opdelt det, så man ikke kan komme ind i det? Ja. Så, nej, det kunne jeg ikke finde på. Godt opdelt. Godt opdelt. Så er der nogen, der har opdelt det forkerte bagefter. Jeg ved bare, Vimand, han er den, der vil have mest plads. Jeg ved det bare. Han har lukket hele basen af til sig selv herovre. Ja, det er typisk. Jeg kan ikke få lov til at proppe noget op i den. Ja. Ja, det er slet ikke sjovt. Ken, jeg har det der... Jeg har direkte. De svampe. Åh, ja. Skriver den ikke E feed to tame, den her? Nej, hvad det? Gør den ned ved dig, eller? Ja, her. Pst, brug dem der. Det er dem, jeg bruger. Hvad kan... er det der? Hvad er det der? Kan du ikke har du fundet et spejl, eller hvad? Det er no-go. Jeg prøver lige at tage dem ind og... Jeg har fundet en iguanodon. Kan du tæmme den, eller? Ja, jeg kan sgu så. Så tæmme du den. Jeg kan ikke tæmme den. Ja, så giv mig lige min svampe. Hold hit. Da helt op. Den er flot. Ja. Ej, den er flot. Fedt. Jeg har tæmt den. Men jeg vil have en af de her. Den er mega stor, den her. Nå, den der. Skal vi tæmme den? Den er også tæmt på basen. Hvad nu, hvis den udvikler sig til, ved jeg ikke, en radioaktiv fisk eller sådan noget? En radioaktiv fisk? Skal vi tæmme den? Og udvikler hele basen igen. Kan vi tæmme den? Jeg ved ikke med jer, dudes. Men jeg tror altså, at jeg skal til at lave et afslutning der afsnit, og så løber det løbsk. Det lyder meget rigtigt. Det er lige, som vi finder en radioaktiv fisk, så skal komme King rundt af. Hold da op. Ja, vi kan jo bare fortsætte. Jeg laver bare et outro, så. Nej, vi stopper bare her. Vi stopper her. Hashtag Kom King udlægger afsnittet. Sådan der. Hashtag Kom King udlægger afsnittet. Sådan der. Du runder bare af, Kom King. Det gør du bare. Hvorfor ikke tage med den her iguana endnu? Altså, og så bare lige så vi er enige, så er det altså Kom Kins skyld, hvis der er, at de skriver i kommentarerne, at de vil have længere afsnit. Så er det altså Kom Kins skyld. Ja, okay, ja. Vi vil have længere afsnit. Ej, jeg har lige lavet en rap her til en mere. Ja, okay, den kommer bare til at... Skulle du ikke gå det afsnit her, eller hvad? det var første afsnit af Ark Survival Evolved inden for den sprit nye Aberration Server. Hvis folk godt kunne tænke sig at se mere, så kan de vise det super nemt. Hvis man likes og kommentarer og sådan noget, lige nedenunder. Tak fordi I så med. Jeg håber helt vildt meget, vi ses. Okay. Hej hej! Hej hej! Hej hej! Ses!